Hej og velkommen til Stonksmanden. Jeg købte ham. Jeg kunne ikke lade være. Han var i shoppen den 1. april. Og jeg tror også, han var der den anden. Han er der vist ikke mere. Det tror jeg ikke. Nej, det er nok ikke. Men hvis I skal købe noget i shoppen selvfølgelig, så må jeg godt bruge min kode. Man kønne. Jeg stikker reklame. Ja. Jeg vil spille ham i dag sammen med Noften. Og det gik semi. Altså, det var ikke lige vores bedste dag. Vi har været... Ja. Det var okay. Og den anden ting, selvfølgelig, jeg skal også lige undskylde for thumbnailet. jeg synes, det var lidt sjovt, fordi han ser så dum ud. Og jeg sidder og spiller med ham. Jeg synes ikke, han er creepy, fordi jeg sidder ham bagfra, men så når man ser ham der, og tæt på... Ja... Han er ikke så pæn. Han er i hvert fald lidt creepy at kigge på. Så undskyld for det. Men enjoy the big stonks moments in the video. Yes. Og du er simpelthen stonks? Jeg er stonks. Det er sjovt. Jeg åbnede lige min Facebook, og det første, der kom op, det var sådan en stonk meme. det var sådan et billede bare ham der, hvor der så stod en pil op, og så stonks, hvor der stod et eller andet med CSGO players buying keys to open cases for 2 et eller andet euros, then selling the skin for 0.03 stonks. cases, det er ikke... Jeg skal se, hvor mange stonk, jeg har nu. Har du masser af stonk? Ja, prøv at se. Alle de stonks her. Smider bare om mig med penge, hva'? Sagde dem stonks. Ja, det er det. Om der er nogen, der landede herover eller andet sted. Er du ude? Ja, jeg rammer ingenting. Men det var ikke... super. Det var rigtig, rigtig smooth, det der. Det har ikke tænkt på. Hoft, den var en blå fiskestang, man. Jeg er baitet. Wait! Hvorfor er jeg løbet forbi dig? Så bare kigge ind i korn, den spotter lige om nogen. Hvorfor se? Wow, jeg seriøst løbet igennem kornet. Jamen det er da også, jeg løber lige sådan her forbi her. Og så, jeg løber forbi her, og jeg har ikke set den. Og bare kigger ind. Den laver den der, hvad hedder den, strussen? Ja. Skal have nogle flere nades. Mangler 3 nades, skønner. Okay. Jeg tager ikke den der. Det er mere, hvis du finder en grøn, tror jeg så. Okay, jeg fik 7 mechanical parts for den her ene bil. Det er nu, jeg går. Det tror jeg faktisk, det er, ja. Hvorfor er det ikke så tit, jeg får mange, men når jeg får mange nu, så er det mange. Får du mange? Jeg hører folk, der skyer. Kom. Jeg har en gave til dig, Nuffy. Og har ham vi lige nakket. Du giver mig den lige nu. Ja, det gør jeg. Men så jeg har 2 gaver. Det er en guld shotgun. Den er faktisk mythic. Hvordan, og nogle mechanical parts. Hvordan får jeg dem? De ligger bag dig. Jamen, jeg har 10, men jeg skal også... Du får 4, sådan jeg skal kunne lave en big pop. Jeg skal bare have 2. I matcher mine hænder. Med det blå lys der. Partyboy. Hvad er det her? Wait, der er gattekister her også nu! What? You've never seen skattekist. Nope. Oh shit. Har du glemt din taske? Jeg glemte min taske, ja. Det er også bedre. Are you kidding me? Yes. Donks. Det er mig. Hun sidder lige de rusher. Nej. Jo, jeg har fået kill. Jeg fik ham der botten der. Shit. Ej. Nuffy, jeg blev sgu ned af sådan en der. Oh no, what? Han er en fucking sniper! Jeg er også træls, tænker at være sniper med. Du er bare en Superman. Det er det. Tag mig væk fra den brændende bygning. Det er det scuffed game. Altså, det er ikke, jeg har ikke haft så scuffed endnu. Jeg ved godt, det var lidt scuffed for dig indtil videre, men... Jeg skal bare ikke have lov til at have et guld ham der. Nope, han røg ned. Han tog 50 fall damage. Skød den ene i zonen. Meget lidt. Ja, det kan jeg sgu ikke finde ud af. Nu spiller jeg som en hatte lige nu. Jeg er sgu da ikke ind i zonen her. Den her længe. Oj. Det var en doubt. jeg glemte bare. Måske en doubt.
Jeg er vel lige ned der nu, for det er jo... Nej, det er jo heldigt. Ej, det er ondt. Der skal du huske, du har hoppeskoene på. Ja, men problemet er, jeg skulle... Lille hul, og så lige hoppet en gang. Jeg skal hoppe to gange. Jeg tror ikke, jeg kunne... Jeg tror ikke, man kunne katte ind i en boks. Jeg tænker godt over, men jeg tror ikke, man kunne sidde og tænke bare ned. Men så fik jeg ikke lige connectet. Vi skal du lige gå over og kigge på mig, det der fucking døde ansigt der. Hvad siger du, jeg ser død ud, eller hvad? Jeg siger, du ser ikke særlig levende ud. Din mannequin-mand. Mannequin-mand, ja. Jeg tror ikke. Er du good? Ja, ja. Ja, ja. Never in doubt. Oh, aldrig. Bare for at spørge, du ikke dør til forlæmmet, du kender. Ja, jeg skal gøre mit bedste. Åh, bunker, baby! Han er cracked. Hvordan er han ikke leder mere? Han lød. Der er stadig noget skjold. Det er jeg slet ikke fan af. Jeg skal lige have nogle nødtrykker i hvert fald. Det er helt 100. Det er helt 100 hus. Ja. Ja, han forsvandt ham der. Jamen, jeg forstod godt din joke. Det var en rigtig god joke. Så bare ham, han var i. Jamen, så forstår jeg bare slet ikke, at du ikke griner af den. Nej. Der er en herude. Hahaha, undskyld. Ja, jeg kommer. Åh, men for helvede, altså. Det er bare ikke, det er ikke min Dolmio-dag. Jeg ramte om 10. Du var sgu lige ved. Hvis jeg havde ramt din der, havde Tess nok givet mig Tess. Close. Jeg har hørt bedre. Du er også meget kritisk i øjeblikket. Jamen, det er. Er det kritisk? Men ja. Ja, men jeg skal nyde det. Jeg får tit de der voice cracks. Dem får du ikke så ofte, så jeg skal nyde dem, når de er der. Cracket. Jeg har så også 1 HP. Han lå. Han bliver ikke glad, når han ser mit HP. Men han har 1 HP, mand. Jeg er ved at bål her. Jeg er lige nødt til at dø. Jeg er lige tæt, ikke? Så det går du lige vil være med. En var ramt 20 hvid. Han død. Nice. Han har en ramt meget hvid. Cracket en mere. Fuck, der er noget, der bliver skudt herovre. Ain't knocked. Der er en herovre. Der er en for lidt skjold. Ramme ind igen for 40 skjold. Jeg prøver bare... Det du havde at se. Og jeg døde ikke. Hvad er min skud? Jeg skal love damage. Jeg er lige ved med jer. Jeg er lige ved at reload. Jeg bare gør lige ned. Nej, jeg prøvede at komme ned for at komme ned og heal. Han jagtede mig bare. Jeg troede sgu heller ikke, de kunne se mit hoved. Nej, det er jo heldigt. Hvis jeg havde rigtig shockwave der, så kunne jeg endnu komme ned. Men den tager lidt længere tid, når man har boon. Har boon? Har boon? Ah, det er sgu, den tager jeg på min cap. Det er sgu heldigt. Jeg glemmer det. Jeg kan ikke komme ud her. Ja. Jeg er ikke lige ved Mats, jeg bygger ned. Der kommer et hold mere. Og er det ikke? Nej, det gør det måske ikke engang. Jeg prøver at høre flest. Kigger dem væk, der var dengang, bygger dem lige af, sætter et floor. Så sker der ingenting. Så kommer de bare løbende med deres hurtige shotguns. Åh, oh, det er bare bots også. Jop. Vi har not at lock in retail. Vi vil gerne vinde retail. Vi vil gerne vinde Fortnite. Ja, vi vil. Jamen, vinde Fortnite. Jeg vil gerne vinde Fortnite. Okay. Kan jeg vinde en Fortnite, tak? Eller øl og sæbe. Kun 1 kilo sæbe. Ole vasker tøjet. Vældig godt. Eller øl. Yes, det er altså en god video. Og slet ikke nogen møtrikker, når jeg smadrer trucks i dag. Det er ikke din truck dag. Hvilken dag er din Dalmiro-dag? Yes. Jeg kan se, der er sådan en Fortify-ting her også. Barrikade. Som det hedder. Jeg ved. Ja. Hvad er det med den, siger du? Jamen, det er der jo også ved retail nu, og det er der også ved Pleasant og ved... Hvordan? Misty. Det er jo spændende, Luffy. Det er jo mystisk at se, hvad der kommer til at ske. Jeg kan godt lide, Kønne. Ja, det er en bedre attitude for din side, det der. At jeg laver blow pumps. Ja. I stedet for at man render rundt med en makeshift, så siger du, øj, det er simpelthen stålende, det er de også. Men det er også bare, hvad jeg har jo gjort, men det er bare nederen, når vi så kommer forbi lige om lidt.
Og inden for den næste minut, jeg så finder en blå makeshift, og så går jeg. Men hvis vi så var kommet i kamp og død der, så prøv at tænke på, hvor mange gange vi måske havde overlevet, hvis det var på den måde. Det er rigtigt. Holdt! Oh, tannenbaum. Luffy har fundet sine kugler. Yes. De har længe været... Skal vi bare flyve afsted? Jo, lad os. Hvor kommer man langt, hvis man flyver med den her? Vent, der er nogen derovre. Det var nok. Wait. Ej, men jeg fik ikke testet. Hvor fanden er hans mate? Det er ingen idé. Han var svandbar. Men han var derude. Det er fucking Houdini. Protect Nufi boy. Okay, det fungerer ikke. Han er sgu da dæk. Ja, det kan han da. Han er sgu som dæk Nufi. Han har taget forklædning på. Jamen, jeg skyder lige Mr. Mane. Der er en blå! Gynne! Jamen, det er det, jeg sagde! Åh, man, altså. Du er virkelig snydt af dig. Sorry, Bushman. Der var dæk ude i ingenting. Nå, men jeg havde ikke... Ikke dø, Gynne. Jeg havde simpelthen ikke brugt det. Lidt mere. Var der kun én? Åbenbart. What? Han skød som om, at der var 25, mand. Det er sådan en duplication glitch. Duplication glitch. Oh my god, nu for det. Ej, det er sådan de der fucking minis igen. Giv mig den der... Giv mig den! Oh my fucking god. What? Hvad var det? Hey, Nufi! Hvad så? Du må få den der Big Bob. Hvorfor? Fordi jeg prøvede at samle den op sådan cirka 25 gange, lige så mange gange kan man skyde ham der. Hvorfor kunne jeg ikke samle den op? Oh my god. Oh. Ej, der blev jeg skamet af spillet. Hvad havde du af shotgun? En blå. Okay. Men hvorfor var du dårlig til at få sig? Jamen jeg synes, jeg gjorde alt, hvad jeg kunne. Jeg skal have en lille pump, så går jeg ind og oprykker. Jeg trykkede en gang på den. Jamen du er da også bare en helt. Det er jeg faktisk. Oh shit! Det er godt, du er sådan en helt. Jeg kunne godt bruge en voksen, ja. En nok. Jeg rammer ikke det der, vel? Nu. Han har også den der. Ja, jeg skyder lidt. Han er hvid! Han er stadig hvid. Ja, vi har ikke et eller andet spændende, eller skal vi bare vinde nu? Nu skal vi fandme bare vinde. Okay. Det var slet ikke skuffet alligevel. Det var slet ikke virkelig galt. Hvad så? Hvor meget liv har du? Ja, men det var bare, jeg misser nogle skud. Han ramte heller ikke. Nå. Hvor er den anden UV? Jeg skal lige hurtigt. Sådan, så der stonks! So many stonks. Jeg tror sådan ikke bare for evigt, den her. Det er så stupid. Mener du? Bare fordi jeg er en rich bitch. Hvor er du henne? Jeg sidder inde i en box. Hey. Du er en fucking... Jeg er en stonk. Ja, det er faktisk dig, du er stonk-dyret. Jo, ja. Stinker wow. Stonk. Det kan jeg også noget. Oh shit! Gønne! Hvorfor er jeg alle skal... Hiv! Hiv! Ja, hives! Vent, kan jeg lige kolde det her? Nu må jeg har fået hiv! Wait, what? Wait, what? Det er masser af fang. Fuck, ring på mig. Han har også ramt 100. I begge stod ramt 100. Jeg kan ikke komme ind. Men jeg skal faktisk lige lave en lilla primal, tror jeg. Men der er folk. Jeg har været her i hvert fald. Kønne. Jamen jeg venter. Jamen jeg skal have første boners. I var ved at farme her. Hvorfor vi når? Ja. Jeg sidder på skærmen nu. Og der kan jeg ikke lige se ham. Han chokker jo igen. Kæft en fest, han har. Han er der nu. Han kan jo ikke gå frem og tilbage, den fucking bitch. Men er det to, eller er han bare alene? Ja, han er død. Ja. Han var alene. Så må du lade... Er det to, eller er han alene? Ja, ham der, han er død. Han har så ondt i hovedet sådan en revolver her. Åh. Oh. Den har du skadet ned, den der. Åh. Oh. Is. Det er meget bedre, det her. Det er også en domino-effekt, så ringer de bare en af gangen. Wait.
Ja, ja. De alle sammen er skadet helt ned. En nord. Den er jeg, tror jeg. Der. Jeg kunne ikke kille. Brutal Moody. Den er jeg. Ja, det er han. And I said... Hey, yeah. Jesus Christ! Var det dig? Ja. Jeg vidste ikke, jeg vidste ikke, at vi kunne skrive teammates til det. Hvorfor troede du ikke det? Fordi hvis du skyder en gaskane og springer den ved siden af en teammate, så dør man jo ikke. Oh my god. Ej, det er vist ikke. Det er ikke godt, det her. Jeg går ud fra, at du lige holder mig, så jeg kan tage det her på. De er begge to headshotter. Han er død. Wow, så yonker du også. Wow. Ja, det er mig. De havde den der mythic shotgun der. Så skal vi dræbe dem. Ja, men det er lidt det, vi er nødt til. Han er cracked. Oh, arcane laser! Holy cracks, give me a laser! Lige så han havde et medkit. Ja, han er også dum, man. Men det viser det også. Men vi tager nogen med i processen. Det er meget bedre. Fuck mig numsen. Hvad er det kort, han? Hvorfor kan I se dit kort? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Har du fået? Jeg kan se det. Det går ikke ind, tror jeg. Nej, 6 bandage. Det er ikke så meget. Jeg tror, det er bedre at snide op. Ja, okay. Eller sådan der. Jeg troede ikke bare, ikke du kunne få dem derfra. Åh, han havde en madkasse. Den var sikkert i gang med at spise. Nej, skal jeg. Er det mere worth at reboot der her? Bragget en. Hvorfor? Nej, jeg tror han er død. Jeg tror han lå ned der. Han crouchede bare. Fucking hell. Sådan er det bare. Sådan vil det altid være. Og jeg siger én ting. Bare for at blære. Men hvor simmel er ikke en sky. Det er paradis. I et eller andet sund by. Overhovedet ikke det, vil du sige. Nej, det er også en MGP-sang. Så jeg vil ikke regne med det, når du begynder. Call me a gamer. Vi skal snakke med Mr. Man. Okay. Hey, kønne den blå ting her. Ja, men det ved jeg om jeg har ikke. Åh, fuck. Hvad fanden? Kæft, jeg fik et chok. Det skal jeg godt forstå. Er det en sten, eller er det et lamsolo? Det er en sten. Det er et træ. Det kunne være et træ, der er lidt langt ned i jorden. Det er et istræ. Det er ligesom et isbjerg. Det er kun 10%, der er synligt. No you. Can prevent V-Box games. Ej, det er only you. Ja, åh, helvede. Jeg kan lige have glemt det unge. Det kunne være fedt, hvis det var no you can prevent. Nej, nu er vi... Nå. Lad dig herovre så. Why you bully me? Jeg tænkte nemlig, om det var en, der måske ville overreach it. Maybe. I have no shotgun. I would really like a shotgun. There is a fast shotgun. There's not a real shotgun, so I don't want that. I want a real shotgun. I found a real shotgun. You like doing French accent? I found a person staring at me. Will you please stop doing that? Han er jo givet 104. Oh. Det tror jeg sgu da lige jeg gør. Nå lidt længere væk end jeg huskede før. Kønner du stinker? Lidt af penis. Ej, det håber jeg ikke. Jo, du gør. Ej, det håber jeg ikke. Det gør du altså. Det er okay. Super. Cracked. Ramt mere. Less damage. Åh, han er også videre med. De er begge to hvide. Cracked igen her. Fuck de irriterende. Ikke der match. Jeg er død. Fuck off! N-
Den ene, han har et medkit nu. Han popper det. Det var en dog. Det var en dog. Always en dog. Oh, ja. Ja, det skulle jeg aldrig fortælle. Ja, man har nogle små fortrydelser i livet. Det er måske en app. Kønne, jeg skal have fundet mig en pump. Jeg ved, du elsker. Nej. Jeg ved, du. Hold, der går nogen ude af sydøst. Jeg havde ikke lyst. Jeg tror, jeg havde fået skjold. Det havde du ikke. Kan du lide min version? Ja, det var. Den synger duet med sig selv. Det er mega fedt. Og så er nogen der. Det er dem, men for... Han er ikke rykket! Oh my fuck. Nope. Jeg føler også, at samtlige, de holder øje med os der. Og han er også død med ham der, med Shockwave Boom. Ej, det var ham, der fik os. Det var ham derovre. Hvorfor rammer man egentlig bedre med en fucking mechanical? Ja, det ved jeg ikke, men jeg føler, man rammer bedre med den. Det føler jeg nemlig også. Det er mærkeligt. Har jeg sagt før. Men jeg siger det gerne igen. Gør det lige. Man rammer bedre med en mechanical. Okay, de er også bare hele kanoner. Yep. Ja, de er stærkt de andre. Og de spiller også sammen. Shit. Det er sgu ikke så big strongs, det er det. Big strongs? Nå. Ja, de var too strongs, det var de. Gode og gamer end os. Ja. Jeg kondolerer. Ja, tak. Det var så mange tak.